Jeg glæder mig til den der første køretur op mod stadion, og ligesom mærke den der følelse igen. Kørt den tur rigtig mange gange, både på cykel og i bil. Så hele den der følelse omkring at komme tilbage til Farum og komme tilbage i, ja, der hvor jeg har brugt rigtig mange år, det bliver meget specielt, tror jeg. Jamen, det er jo hele min ungdomstid, altså fra 4-5 års alderen til 21, hvor at udviklede mig som fodboldspiller og menneske, og haft hele min opvækst i Farum, så det er jo, ja, det er jo alle min ungdomsår, som ligesom kommer derfra. Rent fodboldmæssigt, så er det selvfølgelig at komme og bidrage med et højt niveau. Score en masse mål forhåbentlig, og ligesom kunne hjælpe klubben videre på den flotte udvikling, den er i. Og så ude for banen kommer jeg med noget erfaring, har været ude i nogle år og prøvet nogle forskellige ting. Glæder mig til at kunne komme hjem og så give videre det, jeg nu har lært. Ja, kan hjælpe nogle af de unge drenge og den trup, som vi har, med at fortsætte den rigtig flotte udvikling, som jeg på afstand ligesom har kunne se de sidste par år. Jeg glæder mig sindssygt meget til at komme i gang nu, så jeg er meget spændt og meget glad.